at få Lars Bak op og fortælle os. Værsgo. Kære landsmøde, for 4 år siden var Radikale Venstre ikke repræsenteret i kommunalbestyrelsen i Ballerup. I dag er vi det næststørste parti. Og med mig på scenen har jeg nogle af de mennesker, som bærer den socialliberale fakkel hos os. Og jeg ved ikke med jer, men vi har tænkt os at bide os fast og kæmpe videre sammen for en friere, grønnere og mere retfærdigt samfund. Og den fortælling, vi gerne vil give jer i dag, det er eventyret om den oversete omegn. Der var engang en egn lidt uden for hovedstaden. En egn, man sjældent talte om, for blikket det søgte mod storbyens lys eller provinsens ro. Men lige midt imellem lå omegnen og hjertet heraf Ballerup. Længe stod denne egn i skyggen, men som i et hvert eventyr gemmer skyggerne på hemmeligheder. For netop her spirer i disse år nogle af de største forandringer i Danmark. I bæltet fra Ballerup til Ishøj bor mere end 300.000 mennesker. Her bor familier med lav indkomster, kort vej til mistrivsel. Her mærker mennesker social ulighed tæt på livet, og sundhed føles som et slot i horisonten. Her bærer mange historier med sig fra hele verden. Men samtidig drømmes der stort. Unge familier slår rødder og bygger fremtid. Flere højtuddannede finder vej og bringer nye muligheder. Internationale kræfter bidrager og ønsker at være en del af fællesskabet. Og de gamle arbejderkvarterer, bygget til Storkøbenhavns arbejdsomme hænder i 50'erne og 60'erne, vågner til live i nye skikkelser. Sådan blev omegnen til et spejl af Danmark. Fuld af udfordringer og fuld af muligheder. Et sted, hvor ulighed og håb lever side om side, hvor fortiden visker gennem murene, mens fremtiden banker på døren. Og som i et hvert eventyr lyder spørgsmålet, skal vi lade modsætningerne splitte, eller finde det, der binder os sammen? Vi socialliberale, vi vælger broen. Vi vælger at forbinde frihed med fællesskab, skabe tryghed uden at standse forandringer, skabe lige muligheder uden at kvæle ambitionerne, at se potentialer, hvor andre kun ser problemer. Men helten i denne her fortælling er ikke én person. Helten er de mange mennesker, vi møder på vejen. Borgere, foreninger, ildsjæle, virksomheder og nye stemmer, der vil være med til at forme fremtiden. For politik er ikke noget, man gør ved folk. Politik er noget, man gør sammen med mennesker. I 2021 brød vi glasloftet. Efter mange års fravær kom vi tilbage i kommunalbestyrelsen i Ballerup, samtidig i nabobyerne Glostrup og Herlev. Vi vokser i medlemstal, og i dag stiller vi med næstflest kandidater til kommunalvalget 18. november. Det her er begyndelsen på et nyt kapitel, som i eventyrene, hvor helten tager det første skridt, og stien åbner sig. Vi er ikke bare til stede, vi er i vækst, vi er relevante, og vi er klar til næste skridt. Men ingen fortælling uden prøvelse. Alt for længe har de facto etpartisystem lagt låg på forandring. Alt for længe har borgerne følt, at deres stemmer ikke blev hørt. Vi vil skrive fortællingen anderledes. Vi vil lytte, vi vil inddrage, vi vil handle sammen. Ja, nogen siger måske, det lyder stort, måske endda dristigt, men i et hvert eventyr er det kun den, der tør, som overvinder det umulige. Og sådan har Radikale Venstre været på tværs siden 1905. Insisterende på frihed, fællesskab og ansvar. Ballerup er ikke bare et forstad eller et spejl af Danmark. Her brydes gamle strukturer op, og nye muligheder vokser frem. Og her leder vælgerne efter et parti, hvor drømme og ansvar kan gå hånd i hånd. Derfor samler vi vores valgkamp i 3 enkle ord. Liv, natur, fællesskaber.
For når børn og unge mistrives, vil vi med vores børneløfte skabe liv med stærke dagtilbud, gode skoler og tidlige indsatser. Når klimakrisen banker på, vil vi give naturen første prioritet med grønne åndehuller og bæredygtig byudvikling. Når mennesker mødes på tværs, vil vi styrke fællesskaber i kultur, idræt og foreningsliv, hvor alle hører til. Og som i et hvert godt eventyr slutter historien med et håb. For hvis vi kan vise det i omegnen, kan vi vise det i hele Danmark. Så lad os åbne døren helt, og sammen med alle gode kræfter skrive et nyt kapitel. Et kapitel, hvor vi lever friere, grønnere og mere retfærdigt sammen. Tak for ordet, landsmøde.